Så er det nu. Nu skal 70 års støv pustes af det her partitur. Vi har arbejdet 10 år på at få det gjort spilleklart. Vi har arbejdet her 4-5 dage med 180 mennesker til at opføre det. Og nu må vi se. Det er stort i udtrykket og magtfuldt og sådan pompøst, og her kommer jeg. Og I skal ikke tro noget. Han tænker meget store tanker. Meget store tanker. Om alt, om livet og døden og religionen og ja, om alt. Undtagen, siger han, om politik, og det er lidt interessant. Det skriver han faktisk gang på gang. Jeg er jo ikke politisk. Musikprofessor Niels Krabbe er i Wien. Sidst han var her, havde netop gjort et stort musikhistorisk fund. Så skal vi den vej ud af. I 2001 fik jeg et tip om, at en østrigsk kvinde, som hedder Corina Buskowski, at hun havde liggende en meget stor samling af Klenaus manuskripter i sin lejlighed i Wien, som ingen kendte til. Og jeg tænkte, nå, der ligger nok 6-7 små sange af Klenaus, dem må vi se at få fingrene i, for det er jo en af vores hovedopgaver, det er jo at samle ind musikmanuskripter af danske komponister. Paul von Klenau er kun 19 år gammel, da han i 1902, som ung og ambitiøs musikstuderende, forlader konservatoriet og København, til fordel for Tyskland og den tid store tyske lærermestre. 10 år senere får han sit kunstneriske gennembrud både som dirigent og komponist. Og op igennem 1920'erne og 30'erne færdes han hjemmevandt blandt den tyske kulturelites komponister, kunstnere og forfattere. Men paradoksalt nok, så kommer netop hans store succes i datidens Tyskland til at følge ham som en mørk skygge livet igennem. Jeg synes så til Wien og henvendte mig i en gammel herskabslejlighed på 6. sal, og konstaterede så, at der hos Corinna lå ikke bare 6 små manuskripter, men i hvert fald 50 værker, som vi overhovedet ikke kendte. Der var symfonier, der var kammermusik, der var sange, der var operafragmenter, alt sammen i Klenaus egen håndskrift. Og det manuskript, jeg i hvert fald den dag, der i 2001, da jeg var dernede, synes var det allermest interessante, det var lige præcis det her. Det her manuskript, som er ganske omfattende. Her er cirka, hvad skal vi sige, vi ved det faktisk ikke endnu, for der er jo aldrig nogen, der har hørt det, men jeg vil mene, her er cirka 5 kvarters musik. Altså en dansk symfoni, skrevet i 1945-46 af en dansk komponist, som ingen nogensinde har hørt. Nu kan jeg høre, at Corinna er der. Mere end 10 år efter fundet af Klenaus ukendte 9. symfoni, er Niels Krabbe tilbage hos Corinna Buskowski i Wien. Oh, my goodness. Hello. Good to see you and the dog. Yes, he's still here. Hello, doggy. Crowd 17. Hi. Oh. Nice to see you. There is one thing which... Hun er arving til Klenaus dokumenter og breve, fordi hendes mormor var gift med Klenau. In memory of my grandmother, I'm sure what she would have wanted was that Klenau would be recognized. What my grandmother did for so many years was keeping it together. So what she wanted was the public to see it, the musical world be able to work on it, to perform it, to discover it, because of course some of the material has never been performed before. So. That's what I mean, why I was lucky to get in contact with Niels. My goodness. Okay, this is the only part that's ordered, which is late in the war. These are the not ordered. My goodness. Yeah, I told you, more plastic yes, bags. Yes, of course, that's why I have come. De nye breve og dokumenter, der nu er dukket op,
kan måske fortælle Niels Krabbe mere om tilblivelsen af Klenaus sidste værk og nuancere billedet af Klenau og hans liv frem mod 2. verdenskrig. Jeg ved ikke, hvor jeg skal begynde og hvor jeg skal slutte. Det her er jo skrevet, mens han boede i København. Og det er fra 45. Can you read just these? I can't. Luckily, he has a pretty good handwriting. Yes, just yeah. Read the line. Wie ich dir schrieb, arbeite ich konzentriert. Mein Kopf ist klar. Yeah. Eine große Chorsymphonie. Yeah. Es ist die 9. Nur das about die 9. Ja. Yeah. Yeah. Gut. So it's really very, very end of the war. And that's written to his wife, who is in Geliebteste. Yeah, Geliebteste, who is in Salzburg? Saalbach, that's Zell am See, that's Pinzgau. That's where they try to survive the final days of the war out of Vienna. Efter fundet af Klenaus ukendte symfoni, blev det den danske dirigent Michael Schönwands opgave at vurdere, om Klenaus 9. symfoni var så vigtigt et værk, at den også fortjente at blive opført. Da Niels Krabbe fortalte, at han havde fundet en uopført symfoni af en af de store danske komponister, som vi har glemt lidt, Poul Klenau, for kor, orkester, timelang, så blafrer alt i en musiker som mig. Jeg får lyst med det samme til at kaste mig over det, se hvad det er, der er der. Det er utroligt at finde et værk på en hel time, som ingen kender til. Det får med det samme sporhunden, den musikalske sporhunden i mig, til at vågne. Altså det er just det her. Det her, det er dokumenttød. Det er noget andet end at stå med en tilfældig tryk noget i hånden, hvor den jo har været gennem alle mulige processer. Men her er komponistens eget værk. Der er en sådan særlig, det man samtidig i kunsthistorien kalder en aura over sådan et ægte, oprindeligt håndskrift. Så begynder jeg at blade i det, og langsomt, men sikkert, så får man en fysisk og mental kontakt med den person, der har skrevet det, når man sidder og kigger på håndskriften. Det er noget andet, når man kigger på et trykspartitur. Når man kigger på håndskriften, så kommer personen ind i møde. Man ser hans overvejelser, man ser hans tanker. Jeg var meget spændt på, hvad han ville sige, for det kunne godt være, han kom og sagde, nej, ved du hvad, det gider vi altså ikke opføre. Men han sagde altså, at det synes han helt bestemt. Han sagde, at det var et dystert værk og et stort, altså virkelig i gåseøjne, et stort værk. Virkelig det store udtræk. Altså. Jeg ved, at når Niels løfter flaget og siger, Michael, kom og se det her, så er det ikke bare en lille firkant, der ligger over i hjørnet. Så er der noget helt særligt på spil, og det må man sige, der er. I dag er jo dagen, hvor der bliver pustet liv i det her stykke musik. Det er en utrolig koncentreret periode, der starter lige nu. Fordi det er første gang, vi skal høre orkestret. Det er første gang, jeg skal høre koret og solisterne. Dejligt at se dig, hej. Og det er i virkeligheden første gang, jeg skal høre den her musik. Og fra at være et stykke, så at sige, dødt papir, så skal vi nu i fællesskab prøve at puste liv i det her stykke og prøve at finde ind i det sammen. Jeg tror, vi med det samme skal lægge os fast i, at vi spiller med en ret bred klang. Det vil sige, der, med mindre der virkelig er staccato-afsnit, så er det ikke Rossini i begyndelsen. Altså ikke jam, bam, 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 bam. Så det har hele tiden de her længder i sig. Også akkorderne, den er så kort. I dag er det mandag morgen. På torsdag aften skal vi spille det her stykke. Det er meget intenst. Så ved I det. Det er det tempo, cirka. Tilbage i Wien er Niels Krabbe stadig ved at gennemtravle Klenaus efterladte breve for at danne sig et indtryk af hans rolle i det dengang nazistiske Tyskland. Der er nogle dokumenter, som jeg synes belyser og problematiserer det, som jo nok er det der, for vi alle sammen, som arbejder med Klenaus, kredser mest omkring. Det er, hvordan kom han igennem 30'erne, og hvordan kom han igennem efterspillet til 30'erne. Er det rimeligt, den marginalisering, han har været udsat for efter krigen, fordi man altså synes, at han skulle have sagt klare fra? Det her brev, det er så et svaret til et brev, Klenau har skrevet til denne preussische Staatsrat.
Ich verbleibe mit den besten Grüßen und Wünschen auch zum Weihnachtsfest und zum neuen Jahr. Det er altså i 44, hvor hele Tyskland ligger i ruiner gennem sønderbumpet. Auch für Ihre sehr verehrte Gattin, Ihr sehr geehrter preußischer Staatsrat. Das ist fantastisch. Ja, vi er jo altså i krig med Tyskland på det tidspunkt, Alexander. Vi er besat af Tyskland. Der er nok ikke mange, der har nok ikke været mange danskere i 1944, der vil skrive et brev til en tysk myndighed og sige, vi håber, at der kommer en fredeligere verden, og solen igen vil skinne. Det tror jeg ikke, der er mange, der vil. Og det kan man selvfølgelig tolke på flere måder, og det er også det, man gør. Men jeg synes, det er ejendommeligt og betagende og mærkeligt. Og i det hele taget synes jeg, det er mærkeligt, eller det er svært at nå ind til, hvad Klenau egentlig, hvad hans holdning egentlig til de der forfærdelige forhold har været. I 30'ernes nazistiske Tyskland bevæger Klenau sig ubesværet rundt blandt eliten. Klenau er efterspurgt. Hans musik er storladen og hylder den tyske kultur. Og det klinger godt med de politiske strømninger i tiden. Men Klenau drages og fascineres også af den nymodens 12-tone musik, som ikke er populær blandt de nationalsocialistiske magthavere. Man må ikke glemme, at Klenau var praktisk musiker også, han var dirigent. Han levede i Nazi-Tyskland på et tidspunkt, hvor man skulle passe meget på med, hvad man sagde, hvad man skrev. Det var blandt andet ikke tilladt at skrive 12-tone musik. Det var entartet, det var jødisk, det var dårlig musik. Men han skriver jo 12-tone musik. Det, som vi ser i hans partitur, det er 12-tone musik. Altså det vil sige, der er ingen tonalitet. Men han pakker det ind i tonalitet, altså gemmer så at sige sit budskab. Klenau, han flirter meget med 12-tone musik, som jo var det, som nazisterne betegnede som entartet. Alle 12 toner, og der er kun 12 forskellige toner i den verden, alle 12 toner er lige vigtige. Det kalder man dodekafoni eller 12-tonetænding. Og det er det, som tyske kulturcensur ikke bryder sig om. Det har ikke den oplevelseskvalitet, som den gamle, ordentlige tonalitet havde. Det sprænger rammerne. Det skaber anarki. Når vi nærmer os 1940, så er det som om, han Klenau forsøger at tage afstand til 12-tonemusikken. Måske en lille smule opportunistisk, fordi det ikke er så heldigt at dyrke 12-tonemusikken. Men han prøver så at forklare, at hans Klenaus, det er en tonal 12-tonemusik. Og det er sådan set en selvmodsigelse. Og det kunne tolkes som en form for at tække systemet. Valget af tone, sprog, er jo Klenaus. Og så vælger han at skifte mellem 12-tone musik, altså hvor der ikke er nogen toneart, og tonearter. Og begyndelsen af anden sats af Rekviet, der begynder han med en 12-tonerække, som han baserer kompositionen på. De første toner, de lyder sådan her. Der havde vi altså 5 toner. 1, 2, 3, 4, 5. Der kommer så 7 derefter, så vi får 12 toner. Dem kan man så gøre alt muligt med. Man kan flytte dem et andet sted hen. Man kan vende dem om. Man kan spejle dem. Lidt senere, et minut senere i satsen, der lyder tonerne måske sådan her. Det er den samme tonefølge, som vi bare har spejlet og flyttet et andet sted hen. Og der kommer så sådan en frase ud af, der lyder sådan her. Det er bare et tonesprog, og det er et ønske for ham at udtrykke det, som han kun kan udtrykke på den måde med de toner. Så er der et ekko af det. Man plejer at sige, at den komponist, som har opfundet 12-toneteknikken, det er Schönberg. Schönberg var jøde. Schönberg var blacklistet af nazisterne. Så Klenau gør et meget stort nummer ud af i sine artikler, specielt når han skriver om 12-toneteknikken, og understreger, at han, altså jeg, Klenau, har ikke lært det her af Schönberg. Og så skriver han, og det er måske ikke så forfærdeligt rart at se, så står der faktisk en fodnote i hans artikel. Schönberg var jo jøde. Jeg var jyde. Nej, skriver Klenau, jeg har ikke lært det af Schönberg. Tro ikke det. Jeg er slet ikke med på den galej der. Nej, jeg har lært det af en helt anden. Jeg har lært det af en komponist, som stort set er ukendt nu, som hedder Matthias Hauer. Og han var arier.
Og det er jo den slags udsagn og den slags holdninger hos Klenau, som har været med til at mistænkeliggøre ham, kan man sige, i dansk musikhistorie. Klenaus tragedie er jo, at han var den forkerte mand på det forkerte tidspunkt, på det forkerte sted. Han har i al den tid, som jeg har kendt hans navn, har man med det samme sagt, at han var jo nazist. Og om det er rigtigt, det ved vi jo ikke, men han har i hvert fald valgt at leve sit liv i det nazistiske Tyskland som dansk tysker. Og det gør ham jo til en person, som ingen ville have med at gøre, og derved også hans musik, som ingen ville have med at gøre. Og derfor tror jeg, at denne musik, det her store, store værk, har ligget gemt væk i, hvad bliver det, 60-70 år. I don't think he was a Nazi. I think he was a sympathizer early on. I would assume from his idealism in the early letters that he couldn't have remained a sympathizer of the Nazis once he saw what was going on. But of course, he still worked with major theaters and was performed there and conducted there, which meant he was, of course, in constant contact with Nazi authorities. Der er ikke noget sted, hvor Klenaus sådan tyskfunderede humanistiske synspunkt kommer over i noget flirten med nazismen. Selvom der er enkelte breve, hvor brevskriveren til Klenaus skriver Heil Hitler, så er der ingenting fra Klenau, hvor han går overhovedet ind i den terminologi, altså. Nej, det der er rigtigt. Bam, bam, bim. Den er 100. Yes, det er godt. Tempo primo. Lige på. 3. Nemlig. Det kan vi glæde os til hele aftenen. Efter fundet af Klenaus symfoni tilbage i 2001, fulgte mange års møjsommeligt arbejde med at omdanne de fundne noder til et partitur, der kunne opføres. Se, her er der så en udstregning, så står der, nu skal vi springe frem til side 52. Det kan jo ikke være noget, man midt i står og dirigerer, altså pludselig, jeg skal faktisk frem til side 52. Det må jo fremgå af den trykte node. Så altså, vores opgave er at gøre det her manuskript, rense det så at sige, fra rettelser, fra fejl, fra trykfejl, eller altså skrivefejl, fra fejl, som komponisten har overset, og så bringe det over. Men under de sidste 3 dages prøver op til uopførelsen af symfonien, er musikerne ikke altid helt enige med de noder, der står i partituret. Ja, man kan godt lide det F. Jeg kan godt lide den der cigøjner, der kommer forbi der. Jeg kan godt lide den cigøjner. Jeg tror, vi skal holde fast i ham. Selve udfordringen er for strygerne, vi har så utrolig mange noder, og så mange nye noder hele tiden, fortegn, krydser og B'er og opløsningstegn. Så når vi kommer efter sådan mange timer til en prøve her, så står der lidt røg ud af ørerne på os alle sammen. Det er, nogle gange så kommer der et spørgsmål fra en kollega. Den her tone, kan det virkelig passe, ikke? Og så må man ligesom tage stilling. Bam, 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 bim, bam. Jo, okay. Ja. Fis. Fis. Tak. Og der var et sted her i den sidste sats, hvor solisten synger noget, så solisten kom på, så kunne vi ligesom bare høre, at der mangler ligesom et kryds for det her C. Vi har simpelthen lavet det om og taget den beslutning, at det var simpelthen, det skulle være et cis. Vi rettede til cis i takt 99, og parallelt også i første og anden violin og i fløjte, takt 107 skal være fis og ikke F. Hjertelig tak for i dag, vi ses i morgen. Ude i marken, så skriver jeg sådan et lille kryds, og så KB, Kongelig Bibliotek, fordi jeg vil bare tale med Niels Grabe, som har lavet det her fantastiske stykke arbejde, men så kan man ligesom måske rette bitte små detaljer til. Nå, så har I igen komponeret lidt der. Ja,
men vi har lavet det hele om til sidst. Ja, ja. Det er godt nok. Ja. Det er godt nok et stærkt indgreb i stedet. Ja. Jamen det var... Harpe, eller hvad? Det hele. Alle stryger. Alle. Nå, og så kommer den... Harpe, det er fordi, det lød faktisk lidt mærkeligt, men ja, vi ser det her. Ja, jeg tror ikke, at det er det. Og i takt 107 blev det så til et fis. Men altså... Ja. Vi er ikke ked af det. Vi er faktisk meget glade. Nok ikke ked af det. Vi skal lige finde det. Der tror jeg, du er. Ja, og det er, jamen, det er simpelthen fordi, at det står i den takt, der er skåret. Lige præcis. Det mangler hos klinere. Ej, så har vi alligevel gjort en lille god gerning. Jamen, selvfølgelig skal det være sidst. Det er da sjovt, I har været så længe om at høre det. Det er sådan noget, man tjekker, når det kommer ud til alle os. Så er vi jo ligesom 100 mennesker, der sidder og læser korrektur på en gang. Det er faktisk rigtig godt, I har set det der. Fordi det... Tak. Da 2. verdenskrig bryder ud i 1939, flytter Klenau tilbage til Danmark med sin østrigske hustru. Og tilbage i København komponerer han ikke mindre end 3 symfonier, og mens krigen raser i Europa, færdiggør han den 9. symfoni og kronen på sit livsværk. Det er, at Klenau vælger en latinsk tekst til den her symfoni, det er jo ikke tilfældigt. For det første, en requiemtekst, en religiøs tekst, den peger langt tilbage i den europæiske kultur. Men i modsætning til Beethoven, som skriver Freude, Schöne und Götterfunken, tysk, så skriver Klenau en latinsk tekst, som ikke er knyttet til en bestemt nationalitet. Vi er igen i slutningen af krigen, det skal vi ikke glemme. Altså, vi hæver os op over de nationale spændinger og kigger med den kultur, vi har med i bagagen, ned over vores tilværelse og fortæller igennem et universelt sprog. En af teksterne, den hedder, og den er mærkelig, teksten til fjerde sats lyder, er det livets evige modsigelse, kolon, at vi bliver trætte af fredens år og sværmende for heltedåd kaster os ud i krigen for kæmpende af længes efter freden. Lær ærefrygt for livet. Ærefrygt for livet er ærefrygt for Gud. Det er sandhed. Det er sandhed, store ord og stærke ord. Navnet det der med freden og krigen. Lige skrevet på et tidspunkt, hvor altså krigen, om man så må sige, endnu raser i Danmark, ikke sandt, og er på sit allersidste, der står den der tekst. Freden blev nærmest, det blev sunget ekstremt kraftigt ud på et højt G til sidst, ikke? Så det er nærmest ligesom en dragende svær, den her fred her, han hiver frem. Og man kan jo bøje den begge veje. Hvad er det, frustrationsråb, eller er det et skrig, at nu må det komme, eller er det faktisk en glædesting? Jeg synes det kan være lidt svært at regne ud, hvor han har stået med det der. Han har selvfølgelig også været har stået i en speciel situation, vidst at han måske kvæg sin ben i hver lejr med Danmark og Tyskland, og har stået og tænkt, hvad sker der på den anden side? Måske også en bøn til, at det stopper nu, det stopper hele det her krigsscenarie. Det er en kæmpe møllesten for enhver komponist, når man måske nærmer sig i slutningen af livet og står der med og nået op på den 8. symfoni og tænker, uha, uha. Siden Beethoven skrev sin 9. symfoni, så har begrebet den 9. symfoni været en myte og en ledestjerne for alle komponister. Mahler tog næsten ikke skrive sin 9. symfoni af angst for, at han ikke kunne gøre den færdig. Bruckner fik ikke skrevet sin 9. symfoni færdig. Og her ligger altså den sidste symfoni af Paul Klenau, som i den grad tager udgangspunkt i den måde, Beethoven lægger sin 9. symfoni an på, nemlig 4 solister, stort kor, stort orkester, lange satser. Der er en requiem-følelse også over det, så han har også ligesom lavet et requiem
og en 9. symfoni i et, og det er derfor, det bliver sådan en kæmpe symfoni. Altså. Det er også Klenovs slutsten. Det er det sidste, han skriver i sit liv på det nærmeste. Han sætter et punktum i sit liv, han sætter en gravsten. Og vi skal også huske, at vi er i slutningen af en krig. Vi er ikke bare i slutningen af et liv, vi er i slutningen af en krig. En verden, der bryder sammen. En afsked. Klenov skriver symfoniens sidste sats godt en uge før befrielsen. Og da Klenov dør i august 1946, efterlader han et kæmpe værk, der både i sin størrelse og storladenhed placerer Klenov som en af de største danske komponister. Vi skal jo høre for første gang overhovedet i historien den samlede gennemspilning af den 9. symfoni. Så det er højdepunktet på hele den historie, som startede for 13 år siden. Jeg glæder mig meget til at høre det. Det gør jeg. Feel very honored that I was invited. Jeg er spændt på, hvordan den rejse bliver, vi skal igennem nu. Det er en lang rejse. Det er halvanden times musik, vi skal igennem nu. Igennem et helt menneskeliv. Det er måske kort tid at komme igennem hele menneskeliv på halvanden time. Men det er en lang, og det er en dyb, og det er en farefuld rejse. Der er mange ting, som livet byder på. Af skær, af tvivl, af smerter, af glæde. Det er spændende. Ja, vi kan det.